Så mig og Shadi er i Hillerød, og vi skal spille 18 huller mod hinanden. Shadi er heromme. Vi kører sådan, at Shadi han starter. Jeg starter ligesom på 0, og Shadi han starter 14 under. I forhold til handicap og sådan nogle ting. Og så ser vi, om jeg kan nå at hente ham, og hvem der får lov til at vinde. Så følg med. Bum, Shadi han ligger ud. Vi har et par 4 til at starte ud med her. Det er hul 1, det er 305 meter lang. Så lad os se, hvad Shadi han går efter. Let's go. Det er piped. Puha. Den kommer godt derned af. Den kommer rigtig godt derned af. Det er lækkert slag. Vanvittigt. Yes. Vi har som sagt 305, der går efter en lille draw. Vi kan godt se venstre siden af bunkerne, så let's go. Hvad smoked. Den er god, den der. Den er god. Bare carry bunker. Jeg har ikke set. Jeg tror måske, vi tager venstre siden af bunkeren. Jeg er så uheldig at vige, men det er fint. God start. Yes, vi har cirka 60 ind her til midten af green. Vi er røde bunker, så der har vi også. Nej, den er fin. Den er god. Så Shadi han har 40 meter ind til starten cirka. Så det ligger drive. Hvor langt det der drive var? Ja, drivet 72 cirka, det er et lækker drive. Kom på green. Den er god, den er høj. Den er rigtig god. Den dør godt, den er rigtig lækker, den der. Lige været på driving rangen inden, hvor jeg simpelthen står med mit 5-wood og banker den direkte op i en skærm. Så 5-woodet der er altså ødelagt, og vi skal ud og have et nyt, det er noget rigtig lort. Men prøv at tjekke her. Vi har den her, hvor vi ligger henne. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Min bold, den er lige her. Der er ikke langt ind til fladet, og Shadis, den ligger simpelthen endnu tættere på. Så 2 rigtig gode slag, det er fantastisk. Nu skal de i. Den knækker en lille smule mod venstre. Vi skal i hvert fald bare over til lagpot her. Det er fint. Jeg smider den lige. Ja. Det er fint, det der. God start her med et lille par. Nej. Okay. Nej, det var en gimme. Hvor er det slemt. Ej, hvor er det sygt. Okay, vi spillede her. Det var et par. Jeg laver et par her, med en halv gimme her. Vi er blevet meget enige om, det var tæt nok på. Så der er vi. Så Shadi ligger ud her. Birdie her. Det er lækkert. Det er også fint. Den er også i 2 par. Det er en rigtig god start. Shadi 14 under stadigvæk. Ja. Lækkert første hul. Sådan. Yes, let's go. Shadi, vi har et par 4 her igen. Det er hul 2 på Hillerød, og det er 340 meter lang, så let's pipe it again. En god slicer her. Men holder vi os ikke inde? Jo, den er helt fin. Og vi ligger Shadi oppe til højre foran første bunker. Det er helt udmærket. Yes, du går efter en lille draw, der er hård vind til højre, så let's get it. Jeg ved, hvad det hedder. Jeg slår den første ud. Fuldstændig forfærdeligt. Og vi slår tredje slaget her. Det var ikke bare et slice, det var voldsomt. Det var rigtig voldsomt. Vi prøver igen. Ja, wow. Lige efter mig, 20 meter, måske 30 meter. Den var god, den der, men vi skal så også til fjerde slaget deroppe. Det er noget rigtig lort. Shadi med 115 meter ind til start. Så lad os se. Den er lang. Det er fint. Pin high, men den ligger oppe i roughen igen. Intet fairway her. Det er fint, men
Det er en hissig ommer. Ja, vi har 75 meter ind til starten, så vi slår en 54'er. Bare en blød. Vi skal bare derop. Vi skal til fjerdeslaget her, så det er ikke så godt. Okay, det var ikke godt. Bum, vi har Shadi, han ligger heroppe oven på bakken. Lidt kedelig leje, men det burde være okay. Og vi har fladet. Fladet, det er lige der. Jeg ligger her. Pin high, det er helt udmærket. Men lad os se, hvad Shadi han starter ud med. Let's go for it. Lille chip her, den skal ikke have meget. Det er meget ned ad bakke. Shadi, det var ikke meget, nej. Nej, det var ikke meget. Den kom ikke langt. Der er lang vej ind igen. Jeg prøver det igen. Du kører bare videre. Nå, Shadi her til fjerdeslaget. Let's see. Det er lidt bedre, det der. Det er lidt bedre. Vi bliver... Er den... Ej, det er god. Det er udmærket, Lidt kort. Det er fint. Jeg skal til 5. her, og Shadi skal til 5. der, så det er ind og i nu. Så tror jeg godt, jeg kan være med. En lille blød en her. Så over på pind. Jeg lægger den alt for kort. Wow, det var ikke godt. Det var ikke godt. Go, Shadi her, han skal til 5. Jeg skal til 6. Vi ligger fuldstændig samme sted. Shadi, det er ikke godt det der. Og så er det I med sig her for en 6'er. Ja, det er fint. Shadi med en dobbelt, det er okay. Ja, det er okay. Jeg skal også I her for en dobbelt, så vi skal altså I her, hvis jeg ikke kan længere bag. Ja. Vi lægger den lige for dobbelt også. Så vi er stadig Shadi 14 under. Det er okay. Men vi skal til at hente nogle point. Vi har et par 5 her, det er hul 3 ude i Hillerød stadigvæk, og Shadi, vi har 455 meter ind, så let's get it. Ja, den kommer godt ind. Lækker lille fade. Ja, bang mand, det er rigtig godt slag. Midt i fairwayen, det kunne fandme ikke være bedre, sådan. Hvad siger vi, Emil? Jeg er bange for, den ikke er god. Jeg ved det fandme ikke. Vi tager lige en provisorisk. Ej, jeg skyder meget over lige nu. Det er noget rigtig der. Skal vi bare have den her? Fuck, det er irriterende. Det er virkelig noget. Jeg rammer den godt. Jeg skal meget derovre. Det er vildt, vi bliver sådan knækket i vildt, når de kommer så højt op. Det er prøve med lidt mere voldsomt draw. Ja. Wow. Ja. Den ser jeg i hvert fald. Den er god. Fairway. Please, den første er inde. Kom nu. Vores første bold er inde. Den er lige præcis inde. Vi er sådan noget 2 meter ude til out of bounds, så det er helt fint. Og anden bolden ligger som sagt deroppe. Den skal vi op og have pikket. Men vi tager en hybrid her. Vi skal bare godt deroppe af, så vi har den nemt chip ind. Det er i hvert fald planen. Så lad os prøve på det. Virkelig lang. Wow, det er galt. Shadi, han har midt fairway her. Et virkelig, altså lidt skævt leje, men altså det kan næsten ikke blive bedre. Den er midt i, og han har, hvad skal vi lige kigge? Han har 205 til starten, til start green, så hvis han har fat i det forkert. Hvad har du i? Vi tager en 6'er. 6'er, det er frækt. Ikke fordi vi tror, den går sammen. Nej, den skal bare deroppe, ikke? Den skal bare deroppe af. Lad os se her. Nice and easy. Chunker den start. Okay, vi har 2 rigtig forfærdelige andenslag begge to. Men det er bare op til dem begge. Ja. Lidt op i bakke her, 142 meter. Shadi har et 8-jern i hånden. Den skal bare godt deroppe af. Lad os se, hvad du kan. Let's
go. Lige mod fladet. Den er rigtig god. Den dør lige inden green med virkelig lækkert slag. Godt slag. Her er Shadi med et lille indspil. Han har potteren i hånden. Det er safe. Det er godt at se. Det er godt at se. Ind med den, mand. Let's go for it. Den er god, den der. Den er rigtig god. Den tager vi. Det er helt udmærket. Det er en lille tester deroppe. Ja. Nå, vi prøver. Vi skal bare have et lille punch derind. Ikke få for meget her. Nej. Nej. Hvor sødt. Skal du tjekke den her? Ej, hvor er det sødt. Nej. Vi er good, ikke? Vi er good. Hvor er det sygt. Nå, vi ligger et par her. Lægger chip ind, så den ikke går i. Der ligger en femmer her. Shadi, han har 2 meter til hullet. Så fully fucking locked in. Så let's get it. 2 meters pot her cirka. Ser den ikke falde? Hverken Nej, jeg ser også en meget lige en. Ja. Lad os se, hvad du kan. Det er synd det der. Vi har en tester. Tænk dig om. Ja. Jeg sagde det til dig. Tænk dig om. Glem det der. Hvad der rundt ikke i. Shadi med dobbelt og et par her. Så Nej, man. hvad hedder det? Så er vi Shadi er 12 under. Vi kommer efter ham. Let's get it! Vi har 155 meter ind til et par træ. Easy den mod højre. Prøv bare lige at bløde en. Ikke alt for højt, hvis vi kommer til det. Nej. Jeg tror vi er i woods. Finder grene. Det er rigtig lort. Ja, det kører. Lad os se. Shadi slår lige så langt derude. Jeg gør det samme. Det er et dårligt slag. Ja, ikke? Vi har taget drop begge to. Vi skal til 4 begge to, så det er noget rigtig lort. Begge to out of bounds. Det er et godt slag det der. Wow, Shadi. Den går i hul. Den sniger så lige udenom. Det var med et godt slag. Virkelig, virkelig godt slag. Jeg prøver også at lægge en blødning, så vi bare kan få i hul her. Jeg tror det er lidt mere. Den griber ikke rigtig bakken, som jeg vil. Det er okay. Det kunne være bedre. Og vi skal her begge to. Det er rigtig skidt. Det er forholdsvis nemt at tage. Kom nu. Ja, var det lækkert pot. Wow, Mr. Freehard, han headshotter mig i dag, mand. Var det vigtigt. Shadis tur her, også I her på 5. Lad os se. Det er frækt det der. Det er rigtig frækt lavet det der. Vi ligger en 5'er begge to. Det kunne godt være bedre, ikke? Det er skidt. Jeg har et par 5 her. Det er, hvad er det? Hul 5? Kan det ikke passe? Og det er 442 meter langt. Så der er lidt træer her, men let's go for it. Den kommer lidt ud. Hold dig. Det er et kedeligt bounce. Okay, Shadi han tager lige starten dernede af træerne, men det burde være alright. Let's go for it. Ikke noget med, at vi skal være lige på linjen og alt muligt pis igen. Så bare stille og roligt sådan her. Rammer lidt jorden. God jord. Lige til venstre på nummer 2 bunkers dernede. Det er okay slag. Shadi her rykker selvfølgelig de grenene, men der er gode træer rundt om. Ja, et lille hus, der er noget om det. Gode træer rundt om det. Lige før vi bliver nødt til at tage noget medicin og slå den ud.
et lille punch, men hvad tænker vi? Er det et punch? Nej, hvor har jeg bare lyst til at... Ja, det er en giftig linje at gå igennem, ikke? Det er den helt hardcore linje, men den er, det er bare dumt. Punchet er sgu the way. Ja, det er rigtig fint. Medicinen, den er dyb, men det er okay. Lige oppe ved bunkerne, that's alright. Vi har 190 ind til starten. Vi spiller oppe bakke, så hvis vi kan spille sådan 195, så lad den løbe. Tænker jeg, det vil være godt. Det er okay. Shadi, han har 160 oppe bakke, så spil en 170, så tror jeg, han er på den. En syvjern har han i hånden. Ja, det er et lækkert slag, det der. Virkelig lækkert. Wow, den er god. Den er kort. Jeg ved ikke, om man kunne se den. Jeg kom til at zoome lidt forkert. Lidt kort, men godt slag. Den er godt ramt. Yes, sir! Shadi, han er dernede. 60 meter ind. Let's go. Den kommer godt. Lad os se, hvor vi dør. Den tager lige bagkanten homme i greenen. Det er et udmærket slag. Lidt kortere der, så havde den eddermame været freaky. That's alright. Nej. Jeg tykker den bare og holde den på. Jeg tykker den fuldstændig bare. Så vi skal til fjerde her. Wow. Det var dumt. Så skal vi have noget godt her. Det er forfærdeligt. Nå, fuck det. Kom her. Hvad sker der? Hvad laver jeg? 2 forfærdelige slag. Hvad sker der, mand? Hvad skal vi til? 5. begge to nu? Begge 2 femte. Ja, det er noget lort, når jeg ligger der. Nå, let's go. Vi ligger begge to stort set i samme linje næsten. Lige langt ind. Shadi, han ligger ud, han har putteren. Vi skal til 5. begge to, og jeg thrower fuldstændig de der. Altså, hvad sker der, mand? Nå, let's go, Shadi. En lille freaky en her. Lad os se, hvad han kan. Det er godt, det der. Den sniger sig, og så er der en lille tester her. Hvor mange gange skal jeg gøre det der? Det er fuck. En lille blød en her. Ja, bare helt tæt på. Nej. Okay, alt er galt. Hvad laver jeg? Wow. Yes. Alt er lort. Okay. Virkelig galt lige pt. Jeg tager en putter her. Wow. Det er så skidt det der. Bare kør den videre, så skal vi lige teste den. Jeg skal lige have noget længde her. Ej, det er skidt. Jeg skal til 6. nu. Jeg gør det værre og værre for mig selv. Vi ligger simpelthen 50 meter ude fra greenen på anden slag, og nu ligger vi her 10 meter på hullet og skal til 6. Det er rigtig skidt. Lad os prøve her. Op og i nu. Kom nu, knæk nu ind. Det er et lækkert lagpot. Virkelig lækkert lagpot. Virkelig flot. Så i her for en dobbelt. Her. Vi tager en... jeg ved ikke, om vi tager en dobbelt. Det var ass, men det er fint nok med de der pots. That's alright. Shadi her, han har en god 2 meter, 1,5 meter cirka, 6. slag. Så hvis han kommer den her i, så er han altså kun så er han 13 i stedet for 12 minus. Og det gør han. Det er lækkert noget, det der. Det er voldsomt. Det er voldsomt. Simpelt. Godt, det er skidt. Så er Shadi, han er 13 minus nu. Så det er noget lort. Det er den forkerte vej. På et par 4, det er hul 6. Og det er 349. Der er vand i hele højre side, så vi bliver nødt til at bevæge sig rundt om. Så en lille venstre her. Det er frækt det der. Stop. Nej, den er perfekt. Wow. Manden, han pumper den dead deroppe. Voldsomt slag. Yes. Jeg tror, vi prøver på en lille draw her. Jeg er lidt i tvivl, men det er det, jeg føler for. Draw den lige rundt om vandet, hvis vi kan. Sjovt, jeg gør det der i dag.
er så voldsomt. Vi tager, jeg slår tredje slag her. Og det er så sygt. Det er lidt face hver eneste gang, men når jeg slår for hårdt til den, så trækker jeg den derud hver gang. Vi prøver igen. Vi slår tredje her. Og Wow. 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 Vi er second place today. Det er kun andet slag, der virker i dag. Ej, hvor er det hæftigt. Så sygt et slag. Shadi, han har 90 her til starten, 100 til midten. Ja, lad os gå. Og det er frækt det der. Det er helt lige på pinden. Det er et perfekt slag. Altså, den stopper lige. Ja, det er virkelig godt slag, det der. Der er intet at sige. Jeg har intet på manden lige nu. Jeg ligger her. Jeg slår mit 4. slag. Hvad skal du have? Det er noget skidt. Jeg har et dødsslag deroppe også. Så lad os prøve. Det er også vildt lige, men det kan godt være lidt kort. Ja, jeg går lige kort nok. Det er skidt, mand. Jeg kommer langt bagud her. Jeg skal til 5. her. Det er fuldstændig katastrofe. Shadi skal til 3. Shadi er lige pt. Vi er på 6. hul. Og Shadi er 13 under. Og jeg skal til 5. slag. I kan lige se, hvor vi ligger. Jeg ligger her. Jeg hopper ud. Jeg ligger right here. Pinden er derinde, helt i bagkanten. Shadi, han ligger inde på green med et pot på i hvert fald 7-8 meter i hvert fald, så lad os prøve. Ja, det er noget rigtig lort. Han skal til 3. her. For noget lort. Du går bare for den. Langt pot. Skal et godt lag pot til her. Ej, det er virkelig frækt det der. Det er sgu et godt pot det der. Pinden er her. Skal vi lige have den i? Der er en tester. Skal vi se, om vi kan? Ja, en lille par her. Kom så. Shadi, og du lægger den langt igen, mand. Hvad sker der? Hvad sker der? Tænk dig nu om. Det gør jeg bare roligt. Det gør han ikke. Det gør han ikke. Okay, i med den her. Okay, Shadi ligger en stabil 4-pot her. Okay, kriminel pot, Shadi. Så godt spillet hul. Hvad laver vi? 6 her? Og jeg skal til 6. Okay, that's some good shit. Prøv lige at tage den linjen rundt om Shadi. Så let's go. Den stiller lidt meget, rigtig meget. Et flagslængde. Ja, wow. Yes. Nå, humøret er meget højt nu. Altså, vi skal bare i nu. Så drawer jeg et hul, hvor jeg simpelthen slår den ud. Altså, kom nu. Her. Jeg har et, hvad er det, 4 meters pot i hvert fald. God hældning. Så den er i eller i. Det er så god længde. Vi slår den i her. En 7 af. Shadi får en på mig. Hvad er det nu? 14. 14. Vi er tilbage. Back to scratch. Vi tager det. Det kunne have været rigtig slemt, det der. Men vi tager det. Her, der har vi, det er hul 7, det er et par 4, det er 300, hvad var det jeg sagde, 47 meter? 47, det er forholdsvis åben hul, den skal bare ned, forholdsvis meget ned i midten her. Shadi lægger pottet ud, han er 14 under som sagt, så jeg har virkelig meget at hente. Men det kan godt lade sig gøre, det kan sagtens lade sig gøre. Vi skal bare have et lille fuck-up på Shadi. Et lille fuck-up, så skal det nok gå. Nå, kom med den. Vi har lige 4 mand foran os, så... det er fint det der. Kommer den ikke godt ind? Det er et okay slag. Det er okay. Jeg tror den er ret god. Det er fint. Lad os prøve at lave første slaget godt her, og ikke anden slaget. Så, godt drive her. Kom nu. Wow. Det er en raket lige ned i midten. Wow. Den er fræk, den der.
Den kommer også til at være langt, den der. Det var virkelig et godt slag. Nu har jeg Shadi nu skal jeg passe på, hvor det vigtigt, mand. Shadi, han har 144 her til midten, så og pinden ligger i midten. Folk, der kigger på. Ja, 4 der kigger på, det er ikke nemt. Let's go for it, Shadi. Ja, det er noget lort, der er ikke meget at gøre. Vi har 114 nu. Og en blød pitch. Stadig med 4 folk, der kigger. Right. Shadi, han har her 100 meter cirka. Go for it. Den kommer meget i højre. Jeg tror, den tager sandet. Ja, That's some bullshit. Lige rundt om. Shadi her, han slår 4 slaget. En lille lopryg. Let's go. Shadi. Vi er kort på den. Jeg tænker bare, du kan gå op til den igen. Nå, det tænker du alligevel. Ja, ikke? Et lille femte slag. Det tænker du alligevel, hva'? Femte slaget her kom så. Den er svær, den her. Ja, der er meget oppe bakke. Wow. Shadi ligger den langt over greenen. Jeg rammer den lige ned på. Okay, Shadi skal til 6. derovre. Jeg ligger herovre og skal til 3. Let's go. Vi skal til 3. slaget her. Forholdsvis lang indspil. Vi går lidt langt. Tænd på en røn. That's alright. Hætter i. Shadi er herude. Hvad skal du til? 6. Ja. Jeg tror, vi tæller lige efter. Jeg tror, han skal 6. Det er udmærket, det der. Lidt kort. Lidt kort. Jeg slår den bare igen. Det er okay. Han kører bare videre. Med handske på. Jeg er ret sikker på, at han skal til 7 nu. Ja, kom så, den er god. Okay, den er fin. En 8. Den er 8. Ja. Det er fint. Kom i her for en 6'er. Nej, for en 5'er. Vi tager en bogey, that's alright. That's fucking alright. Lad os komme væk herfra. Vi er i gang. Vi har 135 ind, men flad er kort, så en 125 tror jeg spillet er her. Og det er... Bare kør. Jeg skulle til at sige, vi er på hul 8, så bare kør. Shadi, det er nu. Det er nu alt ryger. Hovedet er fuldstændig flået af manden. Den er galt. Shadi slår 3. her. Kom igen, ven. Shadi han rykker 3. slaget her. Lad os se. Er det bedre det der? Wow. Hvorfor ser den så langt ud? Okay, godt bounce ned. Okay, Shadi han ligger deroppe højre på green, eller til green. Ja, der er some bullshit. Shadi, han har givet mig et godt forspring her. Jeg har 9'eren i hånden. Jeg er bange for, det ikke er nok, men kan jeg bare komme op i nærheden. Kan vi få et par her, så er jeg meget tilfreds. Så vi prøver en 9'er. En lille draw, hvis vi kan. Meget blød. Der rammer fuldstændig ned i jorden. Meget kort. Stop. Okay, meget kort. Virkelig forfærdeligt slag. I er helt fucked begge to. Det var ikke godt. Shadi skal til 4. Jeg skal til 2. Shadi ligger okay. Jeg ligger ikke så godt, men jeg skal også kun til 2, så det er good. Okay, vi står helt af helvedes til her. Virkelig meget ned ad bakke. Men kan vi bare få den op nær pinden, at vi er good. Kom nu. Det er helt fint slag det der. Jeg tror, vi har 2-3 meter til pinden. Let's get it. Shadi her, han ligger ikke skide godt. Det kan man altså ikke prale af. God hul her, god hul. Men 4. slaget her, lad os se hvad han kan. My man, nice with it. Så skal den stoppe. Den triller hurtigt. Wow. Hvad sker der? Okay, Shadi han tager simpelthen bagkanten af greenen her.
Synd, for det var ellers et godt slag. Wow, den trillede. Jo, Shadi her med 5. slaget. Kom så. Let's get it in the hole. Ja. God længde. Kom nu. Det er synd. Vi har en tester her igen. Tænk dig nu om. Ikke tag på hovedet. Kom her. 6. slag. hver gang for at komme ind i hovedet for mig? 6. slag. Ja, my man, nice with it. That's very good. Vi skal her på et par. Tænk dig nu om, ikke? Ja, vi skal tænke os om. Tænk dig nu om. Hovedspilleren Shadi. Let's get it. Tænk dig nu om. Den sniger så fuldstændig, og vi tager også lige en tester. Hvad laver manden? Okay, vi tager en bogey. That's alright. Jeg fanger 2 mere på Shadi, så vi er... Shadi, han er 9 under. 9 under. Vi begynder at fange ham. 4 her. Shadi, han ligger... Par 4 her. Shadi ligger ud, og det er 365 meter langt, så let's get it. Smoke that bitch. Wow. En kanon. Hvad fuck sker der? Lidt i venstre, men er du syg i hovedet, den var lang? Er du galt, der var længde på manden? Wow. Nå, som sagt, 365. Jeg fangede den deroppe, så vi skal også have et godt slag her. Bare lægge direkte midt op i fairwayen, hvis vi kan. Det kunne være lækkert. Så lad os prøve at kigge på det. Wow. Jeg var lidt ud af balance, men den er god. Og skolængde er bare meget høj. Den er virkelig høj. Den er okay, meget kort. Den er forholdsvis kort, den var virkelig høj. Men den ligger midt fairway. That's alright. Shadi går for den her. Han skal lige over en masse træer her. Han har 135 til start, 145 til midten, og den ligger i hvert fald i midten. Han skal over en bunker også helst. And let's see what he can do. Okay, det er helt fint, det er helt fint. Wow. Det er det, man kalder en god dårlig. Den triller helt op mod næsten. Godt slag. Shadi her, han skal lige over en bunker her med et lille indspil, så 3. slaget slår han nu. Det er frækt det der Shadi, mand. Og hvad er det jeg står og filmer op i luften for? Det er synd det der, det er et godt slag. Wow, virkelig godt slag. Jeps, vi gik lidt kort her med 8-jernet, jeg ramte nok lidt mærkeligt. Shadi ligger simpelthen fuldstændig næsten inde i hullet, så lad os prøve ikke at ramme ham. Og kom i hullet. Jeg tømmer den fuldstændig. Hvad fanden der? Dit indspil er så ødelagt i dag. Og det er lige, hvad jeg har brug for. Ja, det er rigtig lort. Nå, fuck det. Selv se det her. Shadi-manden. Lækkert indspil. Altså virkelig lækkert. Han skal til 4. der, jeg skal til 4. herude. Jeg har desværre lige taget. Jeg går simpelthen lidt langt. Jeg ved simpelthen ikke, hvad der sker i dag for indspillet. Pinden er her, men lad os give det et forsøg. Hænder i nu. Roen i hovedet, ikke? Ja, vi ligger lidt tyk, synes jeg. Vi skal bare lige have den op. Stop nu for fanden. Det ser så godt ud, og så ender det så skidt. Altså det ser så godt ud, og ender så skidt. Det er jo fuldstændig katastrofe. Irriterende, de går så langt. Jeg giver dem simpelthen, de får ikke nok luft. Skal jeg ligge ud? Læg ud. Jeg tror simpelthen, du bliver nødt til at fjerne bolden. Det tror jeg også. Ja, det bliver du nødt til. Jeg slår 5. slag her. Den lille ulovlige en, men det er sgu okay. Ja, det går nok. Nu er det friendly. Det går nok. En 5'er her. Det er skidt, mand. Vi spiller ikke godt lige nu. Kom her. Ej, hvor er det synd. Den er så god. Nice. Wow, den er Den tæt er så på. god. Vi mangler simpelthen en millimeter. Vi tager en dobbelt bogey. Det er virkelig ikke godt. Shadis tur for et par. Shadi her, han har lige læst linjen. Han skal i her for 4. Det vil altså hjælpe virkelig meget på at jeg ikke kommer for godt efter ham. Vi spiller lidt. Nå. Shadi går simpelthen også kort. Han Okay. ligger den kort. Shadi her for en 5'er, that's alright. Det er helt i orden. Shadi, han er
10 under nu. Vi skal til hul 10, så der er en masse at hente. Wow. Vi er her på hul 10. Det er 125 meter langt. Shadi, han har 9'eren i hånden. Så lad os se, hvad han kan. Det er frækt ramt, det der. Jeg tror, den er kort. Er længden god, så er vi der. Den er kort, og den tager bunkeren. Jeg rammer helt ud på tåen. Tager bunkeren. Jeg ved ikke, om man kan spotte den deroppe lige inden. Det er lidt synd, fordi det er vel et godt slag. Men det er vigtigt. Vi har spillet vores par træer virkelig dårligt i dag, men lad os se, om jeg gør det bedre. Lad os se, om jeg kan få lov til at gå på green. Jeg slår også en 9'er her. 125. Så er lige den kæmpe David. Og alt spænd i hele hjernet, men lad os prøve. Lad os prøve. Den er god. Kan den også gå i, tror du? Okay, den er helt udmærket. Jeg tror, vi har en... Det er svært at se her, men 4-5 meter fra hullet. Max. God længde. Pinhøj. Så, Shadi. Er det godt, eller hvad? Ikke i forhold til, hvordan der skal stå til gengæld. Nej. Sidst den sager araber, vi er lidt vant til sand. Ja, han er vant til sand. Lad os se, hvad han kan. Var det heldigt, mand. Der er ikke noget held over det. Der er ikke noget held over det, siger manden. Okay, den triller til gengæld langt ned på green. Han rammer lige kanten af bunkeren. Men oppe, er det ikke det? Måske vil jeg hellere ligge i bunkeren igen. Ja, det er ikke engang løgn. Det er et langt pot, det der. Men det er fint. Og Shadi her, han har eddermame med et langt pot her. Jeg tror i hvert fald til 10 meter plus. Men lad os se. Det er et godt pot. Den bliver lidt lang måske. Ja, der er en lille god tester her. Ret god tester. Vi har i hvert fald 2 meter næsten. Men Shadi fortsætter. Vi skal til fjerde slag her. Correct? Yes. Lad os se. Det er selvsikkert lavet, det der. Det er virkelig godt at se. Kom nu lidt. Okay, 4 bogey, that's alright. 3-4 meter her for en birdie. Hælder meget lidt ned mod venstre. Ikke så meget det her. Man skal ikke have for meget, siger han, og lægge alt for kort. En lille tester. Og han lægger den forbi. En lille tester igen. Vent 2 sekunder, vi skal lige have den på her. Jeg ligger... Ej, hvor er det sygt! Altså, hvad laver jeg? Og vi lægger en bogey der, var det vanvittigt. Altså, trepot king. Hvad fuck sker der? Altså, fuck bullshit. Vi har hul, hvad er det? Hvad blev vi enige om? Hul 11, ja. Og det er, hvad var det jeg så? 367 meter langt. Kæmpe dogleg til højre, og ikke nok med det dogleg til højre, så er det også lige 20 meter op ad bakke. Så pump it up. Ja, god fade. Virkelig lækker fade. Wow. Det er et perfekt slag på det her hul. That's crazy. Det er et perfekt slag på det her hul. Godt slag. Yes, sir. Til det. Ligesom Shadi, det var virkelig lækkert slag. Jeg har lægt lidt svært ved, hvor tæt vi skal på. Ja. Der kommer en god fade også der. Den er god meget høj igen. Jeg ser lidt deroppe. Jeg tror, den er rigtig god. That's alright. Shadi, han er dernede. Der er virkelig meget ned ad bakke. Han har 137 ind til starten. Lad os se, hvad han kan. Den er lidt tynd, men jeg tror faktisk, den bliver god. Nej. Den rammer simpelthen et træ, og så rammer den lige out of bounds og kigger ind igen. That's some lucky shit. That's alright! Og han tager en tur i sandkassen. Go! Altså det er virkelig Ja, du har altså...
Altså, I du er den ren her. jord. Shadi har nogle hæftige lejes i dag. Det må jeg give ham. Altså i ren jord. Men Jeg kan ikke komme ned i den jo. nej, det kan du ikke. Det er ikke så godt, men lad os prøve. Hvordan? Ja, den er svær, og den skiller ikke meget. Den skal ikke have meget, sagde han. Den skal ikke have meget. Manden Må ligger jeg den. gå igen? Den triller, og den tager også barken. Shadi, that's not very good. That's not very good. Manden vil have den videre. Det er ikke godt, det der. Ah, det er synd. Hvad skal vi til? Fjerde nu? Hvad slog vi? Nej, Ja. vi slog 1, 2, vi skal til. Så Ja. slog vi 3, vi skal til 4. Ja, Og vi røg langt ned og bare. det er synd, mand. Og han hopper hele vejen i bagkanten her. Fuldstændig forfærdeligt leje. Og det er heller ikke et godt leje, det her. Nej, for nu har jeg halv fringe, halv fairway, halv rough. Ja, det er virkelig kedeligt. Hvor det været, nu skal jeg vise dig noget, der er endnu kedeligere. Ja, Potteren, you need to be safe. Den knækker meget, mand. Ja, det gør den. Den knækker virkelig meget. Okay, han har en lang pot her igen. Lang pot. Nå. Jeg slår lige min. Shadi, han skal til 5. her. Jeg har et lille sandkastslag. Det burde egentlig ikke være så svært. Bare lige have den op. Så en god spinner. Vi skal bare ikke lægge tynden eller et eller andet og lægge den for langt nu. Okay, men man kan selvfølgelig også lægge den halv for kort. Vi tager lige sandet efter. Okay, jeg skal til 4. her. Det er altså hen og i. Det er altså bare bogey, dobbelt bogey golf. Det er helt galt. Nå, lad os prøve. Kom nu i hul. Nej, lipper out! Hvor er det synd. Gud, det ikke have været frækt, mand. Og sådan går også langt forbi. Lipper out. Ej, hvor er det synd. Okay. Vi skal til hvad? 5. begge to? 5. yes. That's crazy, man. Nå. Bare fortsæt den, så kører vi. Shadi, han går med den her. Han ligger ud med et pot. Ej, hvor synd. Lipper fuldstændig. Ej, det havde været frækt med et par der. Det er dem, du gør så tit. Ja. Synd. Nå, kom med den, Shadi. Det er rigtig god længde, det der. Jeg troede virkelig, det ville knække Det er en ligesom god den længde. første. Jeg troede, den knække ligesom den første, nemlig. God sekser. Det er god helt sekser. fint. Det er helt fint. Jeg tager den Så efter, er vi hvad der videre er her. sket. Ja, det er helt fint sekser der. Vi er lidt galt på den. Nu skal vi altså have et pot i her. Lipper out simpelthen. Jeg ser den gå fuldstændig lige, men jeg ved ikke, om vi også kan... Den er svær, den her. Det skal lige... Nå. Lad os prøve. Og den går udenom. Ligger ude. Og den går udenom. En lille tester. Vi tager simpelthen en dobbelt bogey. Begge to var det skidt. Hvad er det? 10, Shadi, 10 over. Stadig 10. Vi kører en god... Shadi, han vil have en lille pause her. Så han får lov til lige at bede. Og vi skal til hul 12 lige efter det. Lækkert hul. Men Shadi gør lige, at vi bliver iskolde her. Var det sygt, mand. Var det sygt. Vi er på et par 4 her. Det er hul 12. Ja. Det er, hvad sagde jeg, 343. Noget i den dur. Right. Shadi, vi er kæmpe dogleg right. Shadi har et enkelt par indtil videre på 12 huller. Jeg har 2. Og så har vi en masse dobbelts begge to. Fuldstændig katastrofe på holdet her. Det er fuldstændig katastrofe, men vi er locked in nu. Nu skal vi virkelig til at lave noget klassegolf begge to. Og Shadi, han har simpelthen stadig 10 under. Altså, det er ikke meget, jeg har hentet på manden. Men lad os prøve hul 12 her. Lad os se. Det der, det er smoked. Den kommer lidt. Den er længere, den bunker bare rundt. Ja, er den ikke? Nej. Jo, så jeg røg der rundt om, gjorde den ikke? Gjorde den det? Det er svært at se. Jeg synes, det lignede, den gik direkte ind i og bare døde. Det er svært at se. Jeg har ikke set. Det er svært at se. Ja. Lad os prøve. Hvad er der vind mod, hvad er det mod højre? Eller? Jeg tror, det er næsten direkte, næsten modvendt. Ja, den virker lidt easy. Ja, men vi skal bare have den. Vind lige nu. Lad os prøve. Jeg tror, vi begge to, jeg er bange for, at vi begge to er i hullet. Wow. Den var høj også, den der, wow. Vi har Shadi her. 100 meter er der ind. Jeg ligger lige bag ham, men han ligger til gengæld
right in a fucking divot. Virkelig. Altså, han er ikke heldig ham her i dag. Men 100 meter, lad os se, hvad han kan. Wow, det er ikke et nemt slag. Så meget kan jeg da sige. Jeg tror, den rører lige ind i kanten, når jeg slår. Ja, lad os prøve. Det er ikke godt det der. Det er i vandet. Ja, lige i vandet. Det er drop dernede. Det var godt nok svært. Nå, jeg har som sagt også de der 100 meter, inden vi står. Altså, det er jo fuldstændig forfærdeligt leje, det her også. Kræfter meget ned ad bakken. Men lad os prøve. Jeg tønder den bare, men den er der i live. Wow. Den hopper et godt stykke forbi. Wow. Den burde være et chip-in dernede, men ja, disse David Shaddy, han har så. Slår lige ind i kanten, mand. 2 forfærdelige lejes. Nå, vi har Shaddy her. Han har taget drop, han skal slå 4 slag der. Så let's get it. Shaddy. Den holder simpelthen over sandet. Og så bliver den virkelig, virkelig god. Wow, det der vi snakker, det var centimeter for at manden tog sandet. Og nu er det et fantastisk slag. Det er godt lavet, det der. Vi har et okay chip-in her. Den ligger simpelthen i en helt anden green. Så lad os starte med at få for langt igen her. Det er i hvert fald ikke for langt. Kom et skridt med dig, skat. Nej, hvor er det flot. Det må jeg give dig. Skal vi se, om jeg kan gøre det? Ja, du kører bare, Shaddy. Jeg tror, den går lige smule. Jeg skal ikke rykke, vel? Nej. Så går du i hvert fald helt galt på den. Så er du helt galt i byen. Jeg tror, den går en lille smule højere til venstre. Ja, ikke? Jeg ser også en lille hældning. Men jeg tror ikke, jeg får den helt for værdigt. Stol på dig selv. Ej, det er for meget det der. Jeg tror faktisk, det er linjen, den får bare for meget fart. Ja, det er svært med den her potter, føler jeg. En 6'er dobbelt bogey. It is what it is her. Skal jeg lige proppe den i? Ja, jeg gør det. Så lige handsken i. Vi skal simpelthen ikke miste den her. Det har vi virkelig ikke råd til. Hvad skal du lægge? I her for en 4. For en 4. Brug nu hovedet, ikke? Ej, den her kan jeg jo ikke misse. Brug nu hovedet. Free pot king. Jeg hører, hvordan han snakker lort. Han kan ikke komme ind i hovedet på manden. Hvad er det? Shaddy, han er 8 under nu. Jeg ligger et par, han får en dobbelt. Vi kommer efter ham. Sådan der. Bum, vi har et kort for 4 her. Det er 260 faktisk. Hul 13. Ja, hul 13, det er rigtigt. Men det går en lille bitte kick op til højre. Og så er det forholdsvis meget mere op ad bakke, end man lige tror. Så hvis vi bare kan få den nogenlunde deroppe af, så er vi egentlig også tilfredse. Nu er det altså meget smalt op, ikke? Ja, der er meget smalt, det er rigtigt, Ja. Jeg vil egentlig ikke for meget i højre. En lille fade til gengæld kunne være lækker. Nå, lad os prøve. Lige sigte ordentligt. Den skal helst ikke for langt, den vej. Den er desværre OB. Ligger op på togstationen. Jeg ser, om jeg kan finde den deroppe. Ja. Jeg er i tvivl, om der er out of bounds. Tag en provisional. Ja, det var wow. Fuck, den var smuk. Den var så hjernedød langt. Den var virkelig langt. Det der havde været green, hvis det var. Men, ja, hvis der havde været green var livet, så havde du ramt den i hvert fald. Men jeg var simpelthen lidt for meget over. Ja, vi tager lige en professor. Jeg håber, jeg kan finde den, når jeg kommer derop, så vi bare kan spille den. Men jeg er bange for... Nå, lad os prøve igen. Og sigte lidt bedre. Jeps. Hvad sker der, mand? Godt med, at jeg kommer ind i hovedet på dig, eller hvad? Jeg ryster helt i bukserne. Og han tager samme linje igen. Bare lidt ind til højre. Og han ligger over bunkeren, eller i bunkeren. Jeg tror faktisk, den er i sandet. I sandet. Så ved vi med garanti, at den første er væk. Ja, vi håber, vi kan finde den. Ja, det var lækkert, men lidt skæv. Nå, Shaddys tur, let's get it. Ja, og faden kommer der. As usual.
op ad bakken. Ja, tak. Jeg ser den ikke komme op, men den er i hvert fald i spil. Der har han fordel. Ja, de har 65 til midten her. Jeg kører lige op i vores lille fine vogn. Øj! Op og kigger. Ja, du kommer bare, du! Skal jeg passe på, at jeg ikke får den i nakken. Han står dernede. Whoop. Det var man tæt på. Han tager sandet. Sandkongen. Ørkenkrigeren. Men det er jo fint. Og vi har Shadi her. Tredje slaget. Han ligger i Los Bunkers. Lad os se, hvad han kan. Nu skal vi skal ud ligesom før, men måske lidt bedre lege. Ja, det skal være bedre end sidst. Den er tynd. Den hopper. Flyver forbi green. Nå Emil. Ja, vi er i sandet her. Vi har sgu den første ude. Rigtig lort faktisk, fordi det var 2 så gode drives. Så vi skal skal vi til fjerde. Det er virkelig synd. Vi ligger så tæt på, men vi har de planter her. Lad os få den op. Jeps, lige så kaste den næste. Og det er det, man kalder B2B. Bunker to bunker. Jeg kan heller ikke så godt et drive. Altså, shit. Nå, lad os prøve igen. Vi skal til 5. Wow. Og den er god. Den er bare alt for kort. Den tager lige et lille spin. Wow, man. Shadi er her. Han skal til fjerde slag. Vi så, hvordan det endte før, da jeg var i sådan noget her. Ja, det er ikke. Det er lidt skidt hul for os begge. Lad os se. Ja, igen. Way too short. Der er forholdsvis langt ind. Vil du have bare køre den videre? Ja, kører den bare videre. Vi skal Shadi, han skal køre 5. slag her. Jeg tror, den er lidt blød for at være ærlig. Jeg tror, den går lidt, den her. jeg er ikke uenig. Lad os se, hvad man kan. Den kommer der. Wow. Og vi bliver voldtaget af 500 tog. Hvad sker der? Shadi sigter så skævt. 6. slag her. Så ikke engang en junkie kunne få den her ud. Nej, det er ikke løgn. Han piller 9 for en 7'er. En 7'er. Det er godt nok flot efter det drive. Det er synd, altså det er virkelig synd. Det er alle de lies. Ja, det er forfærdeligt. Hvad sker der i hovedet, Emil? Den er helt galt. Du må gerne lige tænke højt. 2 så gode drives. Jeg kan ikke tænke på andet lige nu. Og vi ligger her og skal slå en 6. bold. Altså hvis I kigger på videoen, altså så koster min slag i dag. Det er simpelthen en anden bold, det der koster. Det er så dyrt. Slår for mange ud, simpelthen. Der er ikke noget at gøre ved det jo. Så vi skal bare have den her i for en dobbelt, så. Langt på det. Den knækker til sidst. Det er en rigtig god test. Det er 9 for 7. God længde. Skidt her for en 7. Ej, hvor er det ærgerligt. En lille tester. Det er sgu lidt ærgerligt. Det er ærgerligt, jeg ikke indhenter flere slag der. Triple bogey. Hvad laver du? Du laver også 7. Jeg laver også 7 desværre. Ja, det er 8 under stadigvæk. 8 under. Hvad så? Det er, hvad er det? Hul 14? Hul 14. Det er 320. Det er et par 4 selvfølgelig. Vi har begge to lige lavet en 7'er. Altså det er jo så kæmpe katastrofe. Men jeg stoler på Shadi her, så let's smoke it. Lidt i bunden, men ordentlig fade, men er den ikke okay? Den ligger deroppe, og den er i spil. Jeg synes, den er helt fin. Ja, den er helt okay. Den er lige i forhold til, der er OB. Er det OB? Jeg tror, det der det er OB. Er det OB? Enten er det OB, vi har deroppe, ellers er det længde. Jeg har ikke helt set det. Ja, der er ikke. Vi kan lige have et lille par her. 320. Vi skal nok lægge en god drive deroppe. Sandwich it. Wow. Og vi tager en OB helt inde i skoven. Så der er lidt langt til et par. Sygt, mand. Og som Emil altid siger i hans TikTok, han har tabt sutten. Jeg er så fucked.
Altså, der er ikke OB hele højre i siden, så vi kører lige over og kigger. Vi kigger op i skoven. Han tager provisional. Jeg tager en, yes. Og jeg kan bare mærke, at jeg kommer til ligesom at åbne den, så jeg kommer ovenpå. Det er så irriterende. Vi prøver igen. Og han tager 2 for 2. Det er så fuck det der jo. Det er jo så fucking sindssygt. Nu håber jeg kraftedme, at jeg kan vinde den første. Vi skal ind og lege sammen med Tarzan. Sygt, mand! Vi skal ind sammen med Tarzan Ja, det er så fucking. og Mary Jane derinde. Det er så fucked. Vi er på vej op og se, om vi kan finde min bold i skoven. Vi er første bold, det var en Provider. Anden bold, det er noget Strixon, jeg er ret sikker på. Q-Star eller sådan noget, så... Ren katastrofe! Var det vildt. Shady ligger lige her ved 100 meters pinden, så that's alright. Det er jo bare at få den op her. Ja, den ligger lidt over min fødder til gengæld. Ja, det er et lidt svært slag. Og jeg er så heldig, at det eneste hul på banen, det ligger her. Det er hulkongen. Nå, hvor skal jeg have lagt det? Ja, kom med den. Det er helt fint, det der. Hvis den hopper ind. Det er helt fint. Det er okay, det er et helt udmærket layup. That's alright. Nå, hvad så? Kom nu, vi skal længere ind. Ind til Tarzan. Ren katastrofe! Kom så, Provider, lig et eller andet sted. Så går vi efter Emil, og så ser vi, om man kan finde Tarzan og Mary Jane og de andre. Where's the pro we want? Så Emil han er overbevist om, at han finder den. Ja, 100. Altså, den skal findes. De skal begge to findes. Ren katastrofe. Jeg tror simpelthen, vi bliver nødt til at slukke kameraet. Jeg har simpelthen brug for Shans hjælp. Nej, jeg tror, jeg har det fint faktisk, sådan lige her med den her kamera i hånden. Ja, det bliver jo 5 minutter til her. Ja, nej, jeg kigger med dig. Men jeg tror, du har slået længere ind, for at være ærlig. Det tror jeg. Og så længere opad til venstre her. Og vi er på den helt dybe skovtur herude. Og der er godt nok mange blade, den kan gemme sig under. Wow, man. De burde jo ligge og peak begge to. Hvor fuck er de henne? Ej, det kan jo simpelthen ikke passe, at ingen af dem kan bindes. Men hvor langt? Problemet er, at jeg er også så svært at fornemme, hvor langt vi er oppe. Jeg tror, han tabte sutten. Jeg kan godt mærke, at når den skal redigere, så er det en speed-up, det her. Ja, det er speed-up. Det er en lille speed-up. Ja, fuld speed-up. Jeg tror, du bliver nødt til at give op på den, Emil, for at være ærlig. Det vil simpelthen ikke passe. Vi kan give op på den. Hvad skal jeg, når jeg dropper den ud her? Hvad skal jeg slå? Så du slog jo en provisional, og den finder du ikke. Så hvad er det? Slår man så 4, eller er det så 2 drop, du har taget? Jeg kender ikke lige reglerne. Jeg tror bare, du slår 4. Skal jeg ikke slå 4 ude? Ja, jeg tror, du skal til at slå 4. Jeg tager altså lige sidste kig her. Lad os gøre det. Ej, prøv at se, hvor majestætisk han ser ud deroppe. Ja, ikke? Løvenes konge. Ligger den fuldstændig på mig begge to. Prøv lige at gøre sådan her. Han har ikke tid til nogen jokes. Det bliver pjat. Fuld mos. Fuld mos. Nu er der altså gået 2 minutter. 2.30. Okay, skal vi bare kalde den? Ja, du har 30 sekunder tilbage, hvis du har lyst. Han laver en helt dyre og stiller sig højt op for at kigge ned. I et sted, hvor der kun er blade. Det er simpelthen, hvad jeg skal finde mig i. Ej, jeg tager et drop, så står jeg herude. Ja, tak. Vi ses ved næste slag, hvis Emil ikke har tabt sutten og taget hjem. Rigtig god spil. Emil har stadig ikke givet op, men han har fundet en bold, som ikke er hans. Winston, that's not mine. Og han ved godt, hvad han gør med findende bolde. Dem spiller jeg. Ja, det kan jeg. Ej, kom nu. Altså, men hvis jeg slår dernede, ikke? Ja. Så knækker den lidt ned her. Prøv nu, hvis jeg har fået for langt. Det er min egen kræfter. Det der sker, han har tabt sutten. Han leder stadig. Det er så pinligt at se. Emil, jeg gider ikke være regelrytter, ikke? Men nu er altså tiden gået. Ej, det er rigtigt. Vi bliver nødt til at kalde den. Jeg kan ikke finde lortet.
Det er what it is. Nå. Fuck det. Jeg har aldrig set en mand lede efter så meget en bold. Man skulle tro, den koster 100 kroner. Det gør det også. Stykket. Emil, han er så dygtig til at droppe bolden. Jeg er lige nede i et hul, det er meget godt lavet. At han vælger at droppe ned i et hul. Meget godt lavet. Ej, men det er rigtig godt lige nu. Vi slår fjerdeslaget her. Hvad er det, du siger, du har tabt? Jeg har tabt sutten. Har du tabt sutten? Jeg har tabt det hele på gulvet. Alt er fucking rådet. Okay, vi står en 52 grader her, der er 84 meter ind. Den ligger fuldstændig af helvede til, jeg ved slet ikke, hvad jeg laver. Vi skal op og i alt er galt. Og han slår den kort. Alt for fedt, hvad fuck laver jeg? Det er nok hullet, du droppede den i. Var det galt, mand? Så indtil videre har det her hul taget 10 minutter på grund af Emil. Bare tag den vogn. Hvis I ikke ved, hvordan det ser ud, når en mand har tabt sutten, så ser det sådan der ud. Står han og snakker lort? Nej, jeg siger Han skal til hvad? Skal du til tredje? tredje. Jeg skal til femte. Ja. Jeg spiller så dårligt golf i dag. Er det simpelthen rekorder? Nå, fuck det. Vi lægger den op og i her, så tager vi en dobbelt. Det er what it is. Ja, kom så. Nå, psykoseungen, han skal slå tredje slag her. Larmekongen Shadi. Tredje slag, jeg skal til 6. slag, jeg er oppe på greenen. Shadi er lige nu 8 under. Vi er på hul 14. Det ser virkelig ikke lyst ud. Der er noget, der skal gå helt galt her for ham. Og manden lægger en kort. Er det planen, eller hvad? Er layup ideen der, eller hvad? Det er altid det. Prøv at se, hvor nervøs han bliver. Så lige pludselig, så skal han til 4. her. Jeg har aldrig hørt en mand larme så meget, når han skal slå ham. Ej, jeg er helt stille. 4. slag her. Okay, han tager potteren. Han er cheeky with it. Det er også en god længde. Lad mig være, mand. Lad mig være. Any day of the week, så tager jeg den der. Det er en god tester. God tester. Smid den i. Skal jeg lige smide den i? I her for en 5'er. Ej, det er faktisk godt lagt ind, det der. Tak for det. Godt lagt ind. Skal vi lige se en lille test? Jeg tror, den går til venstre til højre. Lad os se, hvad han kan. Og jeg kan altså ikke lide de her kort. Nej, du er ikke god til dem. Yep, Det er jeg og han kommer desværre ikke i igen. Nope. De, Ej, den er i. Det er fint. det er Okay, desværre- Shadi med en 6'er. Jeg skal til 6. Så Så selv her, efter tag han den, dropper. og lad mig se mig safe. Se mig safe. Så lige har håret af vejene. Okay, jeg sender knækken meget lidt. Lidt den her vej. Lad os kigge på det. Den skal bare have lidt her, og så skal vi i hul. Skal du tænke dig om? Han prøver, hva'? Nej. Jeg kunne aldrig få på at snakke lort, før du skal slå. Prøver. Det er ikke mig. Nå, se den her. Jeg ser ham snakke efter. Det er desværre ikke godt nok. er det Det var godt et rigtig godt hot. Den er i. Ja, okay, jeg tager en 7'er. Vi skal til hul 15. Shadi, han er 9 under. 9. Jeg har virkelig travlt. Det er helt... Jeg har lige et spørgsmål til gengæld. Ring katastrofe! Du brugte 5 minutter derinde for bare at slå en over mig. Han snakker lort. Okay? 5 minutter. Så næste gang så Men bruger er det du ikke 2. fint? Er det ikke fint? 5 Jeg minutter? synes, det er rigtig fint. That's alright, fam. Prøv at se det her lækre hul. Det er hul 15. Det er et par 4. Der giver jeg en længde lige om lidt. Det er, hvor vi har kæmpe dogleg. Man kan se de der træer. Der slutter derop. Der er kun sådan noget 150 deroppe, eller sådan noget 160 til de der træer. Du kan bare lade den køre. Shadi, han siger bare, lad køre. Så vi er på, som sagt, hul 15. Hvad har du i hånden, Shadi? Jeg har en 7'er. Hullet, det er 223, og han slår et 7'eren. Lad os se, hvad manden kan. Ja, det er virkelig lækkert layup, det der. Ikke mere tid end det. Lige op i hullet, som man siger. Den kunne godt være kort. Jeg er ked af at sige det. Nej. Emil, han vil gerne gå for den og tage en 5'er på 150 meter for at draw den hele vejen rundt om. 5'er. Vi prøver en kæmpe draw. Vi prøver at få den så højt op i luften, hvis vi kan. Jeg har aldrig set en tabe sutten så meget. Prøv at høre ham snakke. Se det her slag. Jeg kan mærke det. Vi skal slå lidt den her vej, og så kæmpe draw på geden.
Kom så. Okay, jeg taber hovedet. Okay, jeg taber virkelig hovedet. Den kom ud. Jeg taber hovedet, ja. Jeg tror, Tarzan var sød ved dig at lige kaste den ud en gang. Wow, hvad fuck laver jeg også? Hvad fanden tror jeg det er? Fuldstændig vanvittigt leje, vi har her. Jeg bliver nødt til at lægge den op nu, hvor jeg ikke bare gad gøre det første gang. Vi tager det 8 og bare giver den en lille slag. Og han vælger at ramme en gren igen. Den rører ud på fairwayen. Fuldstændig til pose. Hvor er det galt. Var det galt? Så er du Prøv at se, hvor glad han er. Er du tilfreds med, hvordan du har spillet? Jeg er ikke tilfreds med en skid. Nej. Var det sygt? Lad os se, hvor Shady ligger. Wow. Jeg har lige været gå over min egen bold. Okay, Shady ligger helvedes til os, så... Bare her, bare giv mig den, så skal jeg nok filme. Prøv at kigge på, hvor... Shady ligger her. I hvad igen? Og den ligger okay begravet. Og der er altså træer hele vejen her, så han bliver nødt til at tage den. Et layup også. En layup? Ja, prøv at se ham. Kig på manden. Hvad tror han, det er? Altså, der er en grund til, at jeg er professionel for at spille for roughen. Ja. Mester shit talk. Nu skal du bare se der, du. Jamen jeg vil sige, det er jo godt lavet, men det er jo igen, det er jo stadigvæk et layup. Nej. Det der, det er så tæt på hullet. Ja. Vi har 118 ind, vi har en pitch. Jeg skal simpelthen, altså, jeg er gået for kort igen, så der skal en stor draw til, hvis jeg nogensinde skal komme op i nærheden af greenen. Så lad os prøve. Hvad fanden sker der for mig af træerne på det her hul? Altså... 3 træer på 140 meter. Vi kører bare længere frem. Det er jo fucking sindssygt. Altså... Draw mig her, draw mig der. Og rammer træer. Kan det ikke være mere? Mere besværligt. Nu ligger jeg endnu værre end før. Tager du pis på mig? Han rammer den eneste gren, der lige blokerer. Skal du slå 5 eller 4? Du skal slå 5. Prøv at se, hvordan den bliver begravet også. Altså, jeg kan ikke engang se. Du ligner sådan et Zürich spillet med de der kirsebær sådan der. Ja, også. Jeg tager lige 3 mere. Ja, den er for kort igen. Det er jo så sindssygt. Nej, men jeg har ingen kommentar. Altså overhovedet, vi skal til 6. der. Intet at sige. Må vi gerne køre tilbage til min bold nu? Ja, bare giv mig kameraet. Wow. Er det smart eller hvad? Fuldstændig hjerneblødning i dag. Spiller kraft med så dårligt. Så det er jo fuldstændig vanvittigt. Nå, Shady her. Nok sådan 100 meter ind cirkus. Så normalt vil jeg tage mit sandwich. Men den fungerer ikke. Ingen sand. Shady, når han tager en sand, så slår den cirka 500 km over i højre, lige meget hvad. Så hvad har vi? En pitch? Blød pitch? Blød pitch eller en åben pitch, det har jeg ikke besluttet for mig. Okay, lad os se. Tredje slag her for Shady. Fræk lille David. Det er jo egentlig okay, men det er layup. Ja, de går meget kort også. Jeg skal til 6. deroppe, og Shady skal til 4. Wow, det er forfærdeligt. Jeg ligger fuldstændig begravet her til 6. slag. Jeg tager en pitch, prøver at se, om jeg kan bare få den op. Nej. Okay, jeg står det eneste sted, jeg ikke vil hen til sandet. Ej, jamen det er jo vildt. Jamen jeg kan heller ikke koncentrere mig mere. Jeg kan mærke, at det er så galt. At lige nu vil jeg jo have picket op for cirka 5 minutter siden. Jeg går her og skal slå færdigt. Altså, jeg får at brænde hjernen op. Lortesandslag her. Og hvad? Er du klar eller hvad? Jeg er klar. 7. slag her. Det ligger fint. Så skal du på den i for ikke at få en streg. Ja, det er jo lige meget, altså det hele er jo helt vildt.
Shadi her med et lille indspil her. Det var fjerdeslaget, hvor han slår simpelthen for langt ud i roughen. Fuldstændig psykosegolf. Altså det er jo sindssygt. Ja, det er helt galt. Jeg har her mit bunkerslag. Det er okay tæt på pinden, det er helt fint. Men jeg skal altså i der for 8. Altså det er jo fuldstændig absurd. Og jeg ligger her. Shadi manden. Out in the rough. 5. slag her. Det er godt, at når jeg spiller fuldstændig af helvedes til, så prøver Shadi ligesom at matche mig lidt. Potteren. Ja, det er godt lavet det der. Og hvis den ikke er lang. Den bliver lang, den der. Den triller. Wow, og den bliver ved med at trille. Wow. Wow. Hvad skal du til her, Shadi? Wow, var du røgnet så langt? Ja, er det ikke Shadi her? Jo, det er. Det tror jeg lidt. Det er det. Du slog 4 dernede. Shadi her med en 6'er. Kom så en lille hænder i. Han går meget kort på den. Vil du have den i? Her i for en 7'er. Kom så. Take a miss. Okay, Shadi her med en helt fin 7'er. For mit downfall. Ja, det gør jeg virkelig der. Det gør jeg virkelig. Her. Nej, hvor har vi spillet elendigt, hva'? Ja, jeg beholder bare potteren på. Nej, handsken på. Alt er galt. Jeg skal til 8 her. Skal jeg ikke? Jo, for ikke at få en streg. 1. Op i træet, 2 op i træet, 3 op i træet. Nej, så 3 ud. Ja. Så 4 hen. Og 5 i sandet. 5. Nej. 6. Jeg skal til 7. Nej, 4 hen, så 5 op i grenen igen, og så 6 i sandet, 7 op, og så 8 i. Kan man stole på det, eller hvad? Ellers så viser kameraet det. Ja. Det er godt med dig nu. Og han lipper den på 8. Så kan vi få 9 for 9'er. Det kan han. 9, og du lavede 7, så du får 2 på mig. Hvad stod det før? 10. Så nu er det 12. Jeg tror, vi er 12. Altså, jeg har tabt så stort. Vi er på hul 16 her. Shadi, vi har lige kigget. Den skulle meget gerne hedde, at Shadi er 11 under. Så den er helt, den skal være fuld katastrofe her for Shadi. Der er et par 4, hvad er det? Hvad står der? 42. Kæmpe dogleg igen. Go for it. Her, Shadi. Den er helt Bare ikke være lang, vel? Det er den ikke. Den er lige nede på fairway. Ja, det er et godt slag ned på fairway. That's alright. That's alright. Nå, Freeport King. Er det det? Ja. Så du tager en driver, simpelthen? Jamen, jeg er jo så langt bagud, så men hvorfor? Hvad er det her, altså? Altså, hvad fanden er det her? Kunne man ikke bare have lavet noget fucking... Kunne man ikke have lavet noget græs, eller hvad? Jeg kan jo ikke sætte en 10 i nogen steder. Okay, 10 er alt for højt. Jeg kan simpelthen ikke tage stilling til mere. Jeg skal prøve at lave den vildeste draw og en kæmpe kanon høj bold op rundt om det der træ, der er dernede. For jeg skal nogensinde have en chance for at komme op og vinde. Men lad mig prøve. Se hvad jeg kan. Kæmpe draw. Hvad? Hvor den henne? Jeg ramte den så godt. Den er midt i hovedet. Hvor den fanden er den henne? Jeg har ikke det, jeg ved, hvor du ramte det sygeste træ rigtig højt op. Og jeg regner med, at du rammer det der træ lige der. Lige i hovedet. Shadi har 9'er i hånden her. Der er 130 til starten cirka. Lad os se, hvad han kan. Pull off the back. Den er tynd. Wow. Det er også okay. Du skal bare stoppe før bunkeren. Den dør simpelthen inden bunkeren, fordi der er så meget tyk græs. Hvor er du heldig, mand. Er du med mig? Vi ligger her fuldstændig... Jeg troede simpelthen, jeg var i gang med at lave det smukkeste slag nogensinde med driveren. Men vi ligger herude i skoven, fuldstændig begravet i blade. Vi skal bare lige have den ud. Jamen, det er så sygt. Jeg ligger jo kraftedeme også i en eller anden julemine. Altså, det er jo fuldstændig sindssygt. Prøv lige den her lortegren, den her gren og den her gren får også lov til at forsvinde. Jeg prøver at knække mit jern her.
rammer sådan en pind. Altså, der er ikke noget, vi ikke får lov til at ramme. Der er ikke noget, du ikke har ramt. Hvor er det sygt, altså. Godt, bum. 85 ind. 52 grader. Vi skal til fjerde slag her. Alt er lort, men lad os prøve. Lige igennem grenene. Hold nu op! Ned i bunkeren. Jamen, det er jo så vildt, det kan blive ved. Det var 500 slag, det er helt galt. Shadi ligger her. Men jeg vil sige til eget forsvar, jeg tror simpelthen, det er fordi, at mit femrut, det knækker. Går i stykker lige før. Ja. Lige før vi slår ud. Det kommer så, det er jo så sindssygt. 200.000 kroners, 2.000 kroners regning direkte på geden. Prøv at se, hvor langt op vi bare ligger i luften. Ja, wow. Rent begravet. Nå, Shadi her til tredje slag. Det er helt fint jo. Kom med den. Jeps. Manden går meget kort igen, men it is what it is. Det ligger fuldstændig vanvittigt. Nej, de har her blade over det hele. Næsten til femte slag. Dunk den. Lidt langt. Lidt langt, men det er virkelig helt i orden. Her, manden skal til par. Jeg skal til en dobbelt bogey. Man skulle ikke tro, at det var mig, der var i lavest handicap, men kom med den. Det er godt nok meget den knækker. Der er et lang pot her. Lad os se, hvad man kan. Det er virkelig et godt pot, det der. Det er virkelig et godt pot. Nej. Det er virkelig et godt pot. Den er givet, det er fint. Shadi laver en bogey. Det er fandme i orden. Here you go. Tager du cameras? Yes. Så det, Nice pot, mand. Ja, det er sæt med i orden. Nå, jeg har et langt pot her. For en sekser. Det burde næsten være ulovligt. Og jeg har 11 slag. Ej, hvor den god. Den er givet. Nå, vi laver simpelthen 7, og så Shadi han er... Hvad er det, 13? Jamen, jeg laver en 5'er. Jo, så er det 13. Shadi er 13 under, vi skal til hvad? Hul 17? Hold 17, ja. Og der er så stor forskel på vores handicap, men vi spiller samme slag. Og det er fuldstændig vanvittigt. Vi er her på hul 17. Det er 125 meter lang. Shadi han har en 9'er i hånden. Jeg har slået 93 slag, og 94 slag har Shadi slået. Så det er fuldstændig katastrofe. Altså fuldstændig katastrofe. Men sådan en runde har vi også. Og Ja, så wow. har vi også i vores bag. Wow, det der, det er ikke godt. Det har været alle par træer. Ja, den er i live. Alle par træer, mand. Den er i live. Nej. Hvor har det været skidt på par 3 for mig i dag. Ja, det er ikke godt, det der i hvert fald. Men, Nej, det er fint nok. Vi tager det næste. det er, hvad det er. Altså, Ja. Alt er lidt slemt i dag, men... Nej, hvor jeg spiser. Fint eksempel på vores første YouTube-video. Eller på min første YouTube-video. Altså... Man kan sgu ikke spille lige godt hver gang. Men vi prøver her. 9'eren ligger 125 meter. Bare op. Den er god. Er den lang, tror du? Den kommer lidt i venstre. Ja, meget i venstre. Lad os håbe, vi kan finde den. Det går simpelthen for meget. Det var ellers godt ramt. Det var det. Shadi er her. Han har tager en pitch i hånden. Flader derom. Wow, hvor står jeg skævt til den. Ja. Det er ikke skide godt. Og det er rigtig fint, det der. Ja. Lige ude i penalty area. Det er penalty area, men jeg må gerne spille That's some bullshit. Men jeg må spille den derude. Ja, du må godt spille, men hvad skal han så til? Så skal jeg vel til... Så skal han slå fjerde. Jeg skal slå 4, tænker jeg, det her. Det er jo fuldstændig vanvittigt, men jeg er også i penalty area, kan jeg næsten garantere. Ja. Og hvis du kan finde den overhovedet. Hvor ligger jeg henne? Du kører alt for langt. Det er for langt. Alt for langt. Nu skal vi lige bakke en gang. Så det er fuldstændig katastrofe på holdet i dag. Ligger vi ikke længere Det ned? er helt galt.
Jeps. Vi pauser. Shady aner ikke, hvor bolden er. Shady manden. Vi har fundet en skål. Dybt begravet. Dybt begravet, yes. Så tager de mine 58 med at gå op på green. Ja, det er måske lidt offensivt at spille med en potter her. Potter her, er det ikke lidt hæftigt? Wow, du ligger godt begravet. 20 cm cirka under. Ej, det er noget rigtig lort. Lad os se. Jeps, det er videre hen i femte slag. Han skal til femte. Femte slag her. Fuldstændig hjerneblødning lige nu. Jeg kan altså ikke. Så lige rammer den min egen potter. Shady skal til 6. her. Ja. Nu er det potteren. Okay, det var meget bedre. Okay, Shady han tager bagkanten af greenen, og han skal til 7. Wow, det går helt galt for holdet i dag, var? Yes. Nej, jeg kunne ikke finde min. Den drawer simpelthen lidt for meget, så vi har taget drop her, så skal vi til 4. Ja. Så... Det er jo forfærdeligt tippet, altså. Nå, jeg skal til 5. Shady han skal til 7. derovre. Skal jeg bare tage over? Altså, det er jo fuldstændig... Vi slår langt over 100 i dag. Jeg er lidt ligeglad faktisk, hvor mange slag jeg slår i dag. Ja, det ved jeg godt, men Så du... det er under dig. Altså, det er jo så sygt. Må du være sød og markere din bold? Ja, det kan jeg godt. Tak for det. Det kan jeg godt. Få lige ind til bolden. Han skal være besværlig. Det er også sjovt på det her hul 3, der er ikke et eneste farve. Nej, præcis. Nå, kom med den. 7. slag. Bum. Ja. Det er godt lavet det der ellers. 8. slag nu. Det er bedre det der. Skal du lige have den 9? Ja, hvorfor ikke? Det er helt galt det her. Hvad siger vi? Det er ellers godt lagt det der. Thank you. En 8. Ikke tilfredsstillende på en par 3 til gengæld. Ja, en par 3 og en 8. Er det Det er... Det er jo fuldstændig vanvittigt. Jeg skal til 5. slag her. Og hvad er du under minus 13? Ja. Lige nu der skal jeg bare formindske såret en lille smule. Alt er simpelthen så galt. Kom så i her. Der er et eller andet, der skubber dig ud der. Ja, jeg kan godt mærke det. Nå. En 6'er her. Så, Triple bogey. 11. En 6'er og en 8'er, så Shady er 11 under. Og vi skal til sidste hul. Så selv hvis jeg streger den og slår 10 slag. Ja, det er fint med dig, du. Det er godt, det er par 5, var. Det er der, hvor den kan gå helt galt. Nå, vi har et par 5 her. Det er 443 meter langt. Lige nu har vi slået... Jeg har slået 99, Shady har slået 102. Shady er 11 under. Ej, men det er jo fuldstændig sindssygt. Jeg kan simpelthen helt ægte ikke huske, hvornår jeg sidst har lavet over 100. Men it is what it is. Der er fandme ikke noget at gøre ved det. Vi tager det hele med. Vi tager sgu det hele med. Der er ikke så meget at sige til det jo. En dårlig runde er en dårlig runde. Så, men vi har et par 5 her. 443 meter, tror jeg sagde det var. Shady lægger ud med en lille driver. Jeg skal simpelthen se, om jeg kan få de der minus 11 bare ned på under 10 i hvert fald her. Det er målet. Ja, kig på manden. Kom med den. Det er et godt drive. Det gør det i hvert fald ikke nemmere for mig det der. Nej, det gør det nemlig ikke. Lige op i midten. Ja, det er virkelig et godt drive. Ja. Se hvor selvglad han bliver. Jeg rammer lidt tyndt desværre. Ja. Nå, det er min tur. Shady han ligger jo et fuldstændig lækkert drive deroppe i midten. Men nogen vil jo våge at sige, at den er lidt kort. Det giver dig måske ret i, men jeg kan fortælle dig, at den er lige. Men jeg har det jo med i dag i hvert fald at skyde så højt med driveren. Hvis jeg skal slå den længt, så skal det kræve, at det virkelig ikke går så højt. Men lad os prøve. Lad os bare smoke it.
nej, hold nu op. Jeg er ude i høet et eller andet sted. Vi regner med, at vi kan finde den. Men jeg trækker den simpelthen så fucking meget. Altså. Ren psykosebane det her, mand. Det er så sygt. Nå. Hvad gør du, Emil? Alt er lort. Jeg tog selvfølgelig heller ikke en profor deroppe, så vi tager altså bare et drop her, og så slår jeg min tredje bold her. Jeg kan simpelthen ikke finde den. Jeg tror, den er godt begravet derinde et sted. Så vi tager et drop her, og der er virkelig lang vej nu. Vi slår tredje her. Over et træ. Over et træ, jeps. Sådan er det sgu. Nej, det er nedslag. Det er et godt slag, men jeg tror simpelthen, jeg går simpelthen misser the direction lidt. Jeg tror simpelthen, den er lidt for meget venstre. Shady, han slår her. Lidt jern op. Det er sgu meget godt ramt. Den kommer meget i højre til gengæld, men jeg tror faktisk, det er okay. En lille cut. Nej. Her er Shady med et lækkert slag her. Han skal til tredje. Og vognen er lige lidt i vejen. Tredje slag her. Der er ikke så langt ind. Jeg vil skyde på 80 meter eller sådan noget til pinden max. Ja, bare. Her Shady. Wow, det var eddermame ikke godt. Det der, det var virkelig ikke godt. Det er okay. Jeg tænker bare, at vi går op til Shadys igen. Ja. Nå, nu har vi desværre en længde. Shady skal til fjerde her. Vi har desværre en længde, hvor lodwidthen tror jeg ikke går så langt. Nej, det er noget rigtig lort. Må det være, det gør det. Det er noget rigtig lort, det her. Og han skal også lige over en bunker deroppe. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det deroppe. Hvad sker der der? Det er deroppe. Lad os se, hvad han kan, manden. Den er høj. Den er i sandet. I bunkeren, du. Nej, den kommer kraftigt over. Den kom på. Og sindssygt. Ja. Og han skal til femte deroppe, og jeg skal til fjerde, og jeg ligger et eller andet sted herovre. Nå, jeg har omkring 61 meter ind. Vi slår en 58'er. Vi skal til fjerde slaget her. Ja. Ej, den er god. Den er god. Lidt i venstre. Den er også Den er langt, du er green. Jeg slår en 58'er. Hvad er den der gået? 70, 75? Shady her. Lidt uphill. Jeg er langt på forholdsvis langt på. Vi skal begge to til femte. Lad os se, hvad han kan. Det er sgu udmærket det der. Det er sgu en ret god længde. Det er sgu en meget god længde. Kan du få 9 der for en 6'er? Ja. Det er lækkert lavet. Det er en god 6'er. Stærkt, mand.